Hvor må lusen være henne? Så lusen, hun er der. Men hvis vi går ind i stuen, må vi så kan finde en mus, altså en lille Elena. Hun er ikke i fjernsynet. Hun er ikke bag potteplanten. Er hun på tæppet? Nej. Hvor kan hun være? Hov. Der var noget. Der var noget, der ligner. Der var noget, der ligner. Hej, bitte bøvs. Tog du der lige en skraber? Hvad? Tog du der lige en skraber? Ligger man godt der? Nå, gør man? Hvad siger du? Var der ikke noget alligevel? Nå, er du træt. Hej. Hej. Nå, vil du op til mor? Hej. Hej. Hej.